I går var det Sankt Hans aften, og i den anledning var der tilbud til alle sanser. Mange mennesker i Ishøj startede Sankt Hans aften med at betragte sandskulpturen på Ishøj Strand. Det digre værk var netop blevet færdigt. Senere på aften holdt borgmester Per Madsen båltalen for den store forsamling, der var til stede på Ishøj Strand. Derfor håber vi efter Sankt Hans, også efter ferie, hvor både legeme og sjæl bliver lavet op på ny, at kunne virke med nye, friske kræfter. Klokken 23.30 bragede det løs mod sommerhimlen 7 steder på strækningen fra Hvidovre til Køge, blandt andet fra Ishøj Strand. Det var H.C. Andersen Fyrværkeri fra Aarhus, der genskabte slaget i Køge Bugt. Det berømte slag fra 1677, hvor søhelten Niels Juel besejrede den våbenmæssigt overlegne svenske flåde. De enkelte faser i søslaget, lige fra den svenske flådes ankomst til den danske flådes sejr, blev udtrykt i fyrværkeriets forskellige faser. Og symbolikken var naturligvis farverne. Den svenske flåde var gul og blå, og den danske var rød og hvid.